Velkommen til Hotel Marietta Palace. Et topmoderne 4-stjernet hotel i centrum af Nessebar by. Værelserne er hyggeligt og moderne indrettet med alle de faciliteter, man måtte have brug for på ferien. På hotellet findes et væld af aktiviteter for enhver. For eksempel kan nævnes deres store bowling- og poolhal, der ligger i forlængelse af hotellet. Hotellet byder desuden på et overdådigt fitnesscenter og spa-område, hvor forkælelse er i højsædet. På hotellets tag finder man en skøn udendørs pool med liggestole og en prægtig udsigt over såvel Nessebar som Sortehavet. Marietta Palace er beliggende kun et stenkast fra stranden, og ligeledes er der kun en kort gåtur til den gamle bydel af Nessebar, der er på UNESCO's verdensarvsliste og helt sikkert et besøg værd. På Marietta Palace får du kvalitet og alt inden for rækkevidde. Sun Charter byder velkommen og ønsker god ferie.